livsglæde, og vi har bare en fest hver gang. Og især efter vi har fået Christoffer og Benita, så det giver bare så meget energi. Det giver mig utrolig meget glæde, og hvis jeg har haft sådan en rigtig pisdag, og man siger, kæft, rend mig i røven, så kommer man her, og så synger man så glad, og man siger jo faktisk, sang, det er glæde. Det giver glæde, og man får humør af det, og det er ligesom en stor familie. Og man bliver glad i låget, det er dejligt, det er nye mennesker, og man bliver bare glad af at være her, og glad af at få lov at bruge sin stemme. Så det er rart. Christoffer og Benita, de har et rigtig godt samarbejde, og Benita, hun spiller simpelthen så godt og smukt, så man bliver helt rørt nærmest. Og hun kan alle tonerne og det hele, og det hjælper også mig rigtig meget til at kunne min tone. Christoffer gør det rigtig, rigtig godt, og Benita spiller fremragende, og de har et rigtig godt indbyrdes samarbejde. Jeg spiller elbas i Sound of Joy. Han er så dårlig. Han er for fed. Han er rigtig god til det, han gør. Ja. De er for seje. De synger godt. De ser godt ud. Dejligt. Ja, det var en god ord. Super godt. Langt over forventning. Så jeg er meget stolt. Det var fantastisk. Jeg er ikke vant til at komme til sådan nogle arrangementer her, men det er helt sikkert blevet en oplevelse, og det vil jeg gerne se mere af. Jeg synes, det gik rigtig, rigtig godt. Helt fantastisk. Jeg synes, koncerten gik helt vildt godt. Og altså kor, de leverede bare fuldt ud. De gav dem bare alt, hvad de kunne der. Så får jeg lyst til at give mere, og så giver de mere, og så giver jeg mere, og så giver de mere. Og det er jo sådan Sound of Joy i virkeligheden er.